Hør, nu starter de motoren over ved Olsens kaffebar. De er pusset så de skinner, der er i en støv og blar. De har ål som kvægfolk, der hænger bagen til. Ja, det er nogle vældig kålfolk, men hvad sjov er der ved det? De snakker kun om tagrør og om topstødjob benzin. Helsens vej, det er ingenting at tøster det til grin. Der er ondt her i verden, en hånd der ved sig. Men når jeg ser det, så spørger jeg altid hvad. Nej, det er så svært at forklare at der kun har et tog gæst i celler. Ældre model. Ja, men tænk sig sådan der monstrum, hvad det kan koste penge. Det er lige så døje som frie stol og spise på vores seng. Jeg tøs nu, vi skulle spare lidt og få et tøbehus. Men Ella, hun er tossi, hun vil hellere uge søs. Når Ella ser de knægtrøv i de hjælp og lærtøv, så stiller hun sig an og gør sig til, så jeg bliver flov. Og når jeg så her tjøs, så skubber hun mig fra. Hun siger det her er ikke af her, det her er jammer her. Nej, det er så svært at forklare at der kun har et tog gæst i celler. Ældre model. I søndags var motorløb. Ham Olsen, han var med. Jeg tænkte, det kunne hjælpe på, ellers så vi rejste afsted. Hun siger, han bruger cyklen til at øge potensen med. Men min potens er god nok, men hvem vil tro på det? Hun skabte, og hun råbte og skreg for at få lidt ro. Så lov er type ting, hvor der er plads til tog. Men er så fornuftig, så købte de to CV. Og når eller rent sin vej med en BMW. Nej, det er så svært at forklare at der kun har et tog gæst i celler.